sammen. I dag vil jeg vise jer, hvordan man laver sådan noget drinkhaløj. I dag skal I bruge glas og noget isterninger, sådan små isterninger. Det hælder I i glas, sådan her. Skal I bruge te, altså til det jeg bruger, er det i hvert fald te. Sådan her. Og det er det første, jeg skal. Så det er sådan her. Isterningen ser ud. Så det skal I også bruge ske til at hælde det op. Begynder jeg bare med at hælde i. Jeg tror nok lige, jeg skal have flere isterninger. Så her ud. Okay. Så det andet trin til det. Vi har et æble, og den er blevet skæret her. Så skrald det væk. Vi har noget til det. I ved godt hvad det er. Så skraber jeg det lige sådan. Skraber jeg det lige. Og det er nok bedst. Du kan bruge en kniv til at skære det, men det er nok bedst, hvis den er helt lige. Sådan her. Og så begynder jeg med at gøre det. Så jeg begynder med at sætte her. Så begynder jeg bare med at gøre det. Eller man kan faktisk også bare putte sådan nogle her skiver i. Så må det se sådan her ud. Og hvis man har lyst, så kan man lige putte, hvad var det nu, en ingefær i. Sådan. Det smager faktisk ret godt. Spiser jeg det. Så ja, det var det, jeg havde. Kommer til at se sådan her ud, hvis I laver det sammen med mig. Så vi ses. Hej hej.